Philip. Ja, vi kan høre. Waiting for Rasmus. Kom med det, Nana. Skal komme op. Op. Han kommer ind for døren. Skal komme op der, eller på andre siden? Han kommer ind for døren. Ja. 8, 9. Du skal altså også lige høre det. Det var faktisk 609 træer. Er det ikke bare? Rasmus Klub, vi er over 112 år. Rasmus Klub. Efter. Rasmus, Rasmus, Kom nu frem. ellers går vi aldrig hjem. Rasmus, kom hjem. Fordi har jeg så mange blomster, så dufter så dejligt. Og georginer. Har du så også? Det kan du tro, jeg gjorde. Og så løb tiden, og så skulle jeg... Det er rigtigt. Ej, så må du godt nok være sulten nu, hva'? Jamen, vi skal bare have så mange pandekager. Så er det fart. Ej, hvis hun ikke er her, så gider jeg altså ikke at løbe rundt. Måske har hun gemt sig. For det er dig. Rasmus, han er der. Det var godt, I ikke så. Måske var det en fugl. Måske var bare gået. Hvad mener du? Jeg har da stået her hele tiden. Sådan stor. Vi kan godt se dig. Hej til Rasmus. Så en high five til Rasmus. Så high five til hende. Så. Og så kommer vi tilbage igen om lidt. Ja,
Perfekt.